Der er lokalkamp i Torino, når Torino tager imod topholdet Juventus i den italienske Serie A. Og det er jo herligt med de her derbys i Italien, så er der altid lidt ekstra på spil. Men når man kigger på stillingen, så er det faktisk også et stærkt hjemmehold. De har ikke tabt endnu. Kan de også holde topholdet Torino, eller undskyld, holde topholdet Juventus stangen? Muligvis. Jeg har kigget lidt andet sted. Altså, det er to af de mest scorende hold i Serie A, der mødes i det her derby. Og i fem af de seneste opgør den endte over 2,5. Så jeg tror på et muligt opgør i det her derby. Det er også to hold, der faktisk lukker nogle mål ind. Selv Juventus, som plejer at være ret sikre bagud til. Men de har altså haft nogle skader og har stadig skade til Bonucci blandt andet, som er rigtig vigtig. Så jeg tror på over 2,5 den her kamp. Ja, det er et suverænt tophold Juventus, men de har altså tabt 3 kampe i denne sæson. Alle 3 på udebane, og selvom de ikke skal køre så langt den her gang for at komme til kamp, så er det stadigvæk en udebane, og som sagt et sted, hvor Torino altså ikke har tabt. Jeg synes bare, at Juventus har virket så suverænt, at indbyrdes møder. Det har været 9 kampe, hvor Juventus ikke har tabt i de her derbys mod Torino, og det tror jeg slet ikke, de gør den her gang. Men jeg spiller det rent to, så jeg synes, det er godt betalt, at Juventus kommer ind med 3 point. Og hvad siger Italiens eksperten? Jamen, det er det ældste derby i Italien. Det er blevet spillet siden 1907, og Torino er naturligvis den åbenlyse Benjamin i forhold til Juventus. De havde deres store side i 40'erne, inden hele holdet drættede ned med et fly i 49 faktisk. Som sagt, Juve har virkelig et godt tag, har vundet de 9 af de seneste 10. Ikke? Mm. Man kan sige, at Mihajlovic han har fået smilet tilbage hos Torino og har et trekløver i front i Falke, Jalic og det her megatalent Belotti, som gør det helt fantastisk for tiden. Og jeg tror også, de kan gøre ondt på et Juve-hold, som er ramponeret, særligt defensivt. Så jeg satser på mål til begge hold. Mål til begge hold. I hvert fald et spændende derby, der venter i Torino, når Juventus kommer på besøg. Juventus, der var så altså spillet midtugekamp i Champions League og spillede sig sikkert videre derfra. Men nu får de altså en svær udekamp her i Serie A.